Mit navn det er Claus Nielsen, og jeg er teknisk chef i Din Forsyning. For os der er det jo helt klart vigtigt, at da vi er inden for energibranchen, at få virksomheder, som kan være med til at gøre en forskel, både for os men som virksomhed, men også for vores kunder. Det at få nogle energieffektive løsninger, det gør jo, at dansk erhvervsliv bliver mere konkurrencedygtig, og dermed så kan vi jo som samfund og som erhvervsliv blive endnu mere konkurrencedygtige og klare os endnu bedre i den internationale konkurrence. Vi bidrager typisk til de her mindre virksomheder ved viden om teknologi, viden om markedet, viden omkring, hvordan andre virksomheder tænker. Typisk så er det jo den her forståelse for, at hvis man skal sælge noget til en stor virksomhed, hvad er det så, der betyder noget? Man får helt sikkert meget ud af at være tilknyttet de her advisory board i programmet. Blandt andet ud over den konkrete sparring, så får man jo adgang til et kæmpe netværk. De folk, der sidder i advisory boardet, kender jo rigtig mange mennesker og kan hjælpe med at åbne døre.